Farvel, og tak fordi du spildte min tid. Velkommen. Fortæl lidt om dig selv. Hej, jeg hedder Marianne, og jeg bor i Jylland. Jeg søger job inden for salg. Jeg har en bachelor i afsætning, og jeg er rigtig god til kunder, til kunderelationer og til key account, til opbygning af nye markeder og til salgsstrategier. Og jeg er rigtig god til at lukke et salg. Jamen, det lyder da så interessant. Er der andet? Ja, så arbejder jeg 20 timer, fordi jeg er flexjobber. Flexjobber. Jamen, det er jo sådan nogen, der har sygedage hele tiden og arbejder 2 timer om ugen og laver nogle mærkelige serviceopgaver, som der er ingen andre, der gider lave kaffe, kopierer og lægger mærkelige ting i kasser. Ej, ved du hvad? Det kan jeg simpelthen ikke arbejde med. Farvel, og tak fordi du spildte min tid. Helt ærligt virksomheder, hvad er I gang i? Det I tror om flexjobber, det er jo løgn. Det er jo bare fordomme. Der er 15.000 af dem rundt i Danmark, der ikke kan få et job, fordi I er fulde af fordomme. Helt ærligt. Nu hjælper vi eddermame Marianne med at få et job. Hun er pisse dygtig.